Kan det? Ja. Skal jeg lige prøve, at ringe til dig? Hallo? Hallo? Hvad så? Jamen, du ringer ikke til mig, Anna. Det... Du ringer ikke. Hvad? Deres navn? Hvad kommer det dig ved? De har skrevet til mig. I som taxa, eller hvad? Ja. Ja, du skulle få sent på den, mester. Det skulle have været hurtigere. Ja. Nu skal I høre, jeg har lige fået en telefon. Desværre, jeg er nået derhen til, hvor jeg skulle hen. Jamen, vidunderligt. Ja, du må have en god dag. I lige måde. Ja, hej. Hej, hej. Nej, hvor fascinerende. Ja, det er hver gang, der kommer en besked eller en sms, som det hedder. Så det er enten fordi, du har en kunde i din butik, altså i taxa. Og ellers er det fordi, der er en, der har skrevet til dig. Så prøv at se, om du kan ringe til mig, og så prøv at se, om det virker. Ja, jeg forsøger. Det er bare i orden. Det er det, som jeg spørger om hjælp, jo. Ja, du skrev en besked. Du skal sådan... Du skal sådan gå ind i telefonbogen, hvis du går sådan tilbage til starten af din telefon. Hallo? Ja. Hallo? Hallo? Jo, hej Anna. Hallo. Hej, nu kan jeg høre dig to gange. Ja, det er fordi, vi sidder lige ved siden af hinanden, jo. Nå ja, det troede jeg aldrig, jeg skulle lære. Tror du aldrig det? Nej, jeg blev helt rørt. Nå. Det skal du tænke på. Nu skal jeg ikke fornærme dig, men man skal jo ekstra hjælpe de gamle, eller dem, der er lidt ældre. Ja. Så må vi høre din taxa, er der ellers, så må jeg lige køre op til taxacentralen. Jamen, jeg havde jo låst den. Hvem skulle have taget rigtigt. Den? Det kunne være, at måske et taxa... Nej, ikke taxa. Det kan være, at auto... Ja, nu, eller byens auto har taget den. Nå, for satan. Det er taxa. Ej, det var en ambulance, det der. Nå, men ja, den holder altså ikke, så vi må hellere... Så vi må hellere køre til taxakøbsalen. Ja. Jeg sætter lige en GPS 2 sekunder. Så har jeg sat en GPS. Det kunne være smart, hvis man kunne gøre det ved hestene. Ja, hva'? Ja. Ej, det går nok ikke. Det er jo dyr, jo. Så ville det måske hedde en GPS-hest. Men tusind tak for hjælpen. Unge mand, det sætter jeg virkelig pris på. Ja, du får lige kram. Ja, vi ses, Anna. Hej Anna. Hej. Otto. Hej. Ja, hej. Kan du huske mig? Ja, det kan jeg. Det var godt. Ja, men det er fordi, at har du set, at du har fået nogle penge? Nej. Nå, men jeg har ellers lige sendt dig, jeg har mange penge. Er du det? Det er bare lige fordi, at du løber ikke med så mange penge. Jamen, det har du da ikke behøvet. Du tænkte, at han ville tage snort, mand. Jeg fjerner, er det højre eller venstre fod, du har? Venstre. Okay, hvad hedder det? Så er det De ved vel tilfældigvis ikke, hvordan jeg kommer ud herfra. Jo, jeg skal nok vise dig vejen. Første gang på hospitalet, eller hvad? Eller bliver du bare lidt forvirret? Jeg bliver bare forvirret. Så udgang lige derovre. Du må have en fortid god dag. I lige måde. Nej, er det mig, der ser syner, eller er der to her i år? Altså det er vi ikke, det er vi begge to læger. Jamen glædelig jul. Tak, eller det. Synes du, der er en kælling herom, som ligner din mor? Undskyld mig. Hej. Ja? Det har vel ikke set min mor. Helt seriøst. Helt seriøst. Nå. Hvor søster jeg? Nej, helt seriøst. Der var en. Fuck, det er taxachaufføren. Erna, er du okay? Undskyld, hallo, kan du høre mig? Kan du høre mig? Undskyld, hallo. Altså, Rich, hvad fanden laver du også, mand? Mener du? Er der... Frygten, er du okay? Undskyld, hvad fanden laver du indtil også inde på den her side af væggen? Jeg leder efter min mor. Jeg fortæller dig, det finder du i hvert fald ikke herinde. Kan jeg så ikke lige få dig til at gå ud på fortovet derude, så kan Rich her lige tage dig. Fanden, nej. Hvorfor skal jeg? Det er dig, der kører det ned. Kan du se, hvad der står der? Kan du se, hvad der står på min? Det tænker jeg da, du fikser lige det der, ikke? Hvad er det, han foretager sig? Så han er... Han kører hele tiden. Jeg vil lige være nede på hospitalet og få skiftet blæ. Skiftet blæ? Ja. Hvor gammel er du da? 92. Du ligner lidt at sætte gangen på 92. Nej, tusind tak. Men, hvad hedder de? Rigtig. Er det Rigi? Rigi? Ja. Rigi? Jeg hedder Erna. Nas. Gjorde du så Nas?
Ja, det kan man lide. Ja, ja. Åh, ja. Nå, jeg ved, du har ikke set min mor. Nej. Erna siger tak for nu. Nu bliver det rart at komme hjem. På plejehjem, de gerne får skiftet sin blæ. Altså, det ser ud som om Erna har fået et lidt andet udseende siden sidst. Selvom der ikke rigtig er noget, jeg har gjort. Sådan. Hun har stadig ingen briller. Du okay? Ja, jeg fik et chok. Hvordan fanden bliver man mindre? Det ved jeg sgu ikke. Vi prøver postbud. Oj. Sig mig, kender jeg dem? Hallo? Postmand Erna i sin bil, og hun er en smule senil. Du har nu en pakker i bilen. Jeg skal gerne have mere end en pakker. Så nu gider jeg ikke mere. 7 pakker. Hvad gør man så? Det ligner lidt, at bagdøren der, de klapper. Det er fordi, jeg er så god til at levere post. Men i hvert fald, så skal jeg skaffe nogle penge til en cykel. Og efterfølgende, så skal jeg så skaffe nogle penge til en scooter. Altså sådan en cykel med motor. Oj! Ej, det må de undskylde her. Er de okay? Er de all right? Det var godt. Så må de have en god dag. Ding dong, ding dong. Erna kommer med post. Erna kommer med post til dig. 1600 kroner. Tak for det, så må de have en dejlig dag. Ah, det er nu spøjst sådan et dudhorn. Okay. Ja, hallo? Hallo, du skal lige være sikker, du har set det rigtige GPS, ikke? Hvad? Du har ramt elefant. Hvem er de? Nå? Ja. Det er bekendt, ikke? Ja, nu skal de høre. Jeg kom kørende. Og ud på vejen, de tror, det er løgn. Ud på vejen træder der en elefant. En midt i byen? Hvor bekendt er det? Ja. Eller hvad? Ja, ja. Hold kæft, mand. Det er rigtigt. Da du skrev det, jeg troede, jeg skulle hele vejen til Afrika. Nej, det var heroppe. Det var sgu da noget værd noget. Ja, men det er jo sådan noget, der kan ske. Formoder jeg. En smadre forlygte, smadre forrude. En lille bitte bule her, som bare lige er det med lige ret ud. Kan de lave det til lige en favorabel pris? Ja, det kan det i hvert fald. Jeg ser lige, hvad jeg kan gøre ved prisen også. Jeg regner med, at jeg får pensionistrabat. Ja, jeg skulle lige til at komme til at kalde for gammel tæber eller rabat, men det gør jeg ikke lige. Hvor gammel er du? 50? 92. Jeg vil sige, du ser meget yngre ud, end du rent faktisk er. Tusind tak. Nå, jeg skal bede om 1000 kroner så. Så må du have en god dag og passe på elefanten, ikke? Jo, det vil jeg gøre. Det minder mig om, jeg har glemt mine briller. Jeg vil ikke se dem. Nej. Hvor har du glemt dem hen? Det ved jeg ikke. På plejehjem. Kan du ikke ligge ind i postvålet, eller hvad? Hvis hun har glemt billedet, så ved hun nok ikke, hvor de er, hvis hun har glemt det. Nej, det er rigtigt. Jeg tager noget galt med vandrørene her. Ding dong, det er Erna. Jeg kommer med din subwoofer. 1200 kroner for at aflevere en subwoofer. Tusind tak. Åh, 10 kilometer. Det var det næsten for langt. Jeg tror, det var her. Den her adresse. Lad mig banke helt hen til døren. Banke på.
Ja, ja. Hallo. Det er Erna. Jeg kommer her med deres subwoofer. Ja, ja. Vær så god. Det var så lidt. Ej, hvor er din her herbipalito. Så nær I har jeg aldrig nogensinde været ude for. Og så skal vi 8 kilometer den anden vej. Oh, god. 2000 years later. Goddag. Nu er jeg her med pakken. Vær så god. Det er det, jeg så brug for. Jamen så leverer jeg mig herinde. Goddag, det er Erna. Jeg kommer her med din subwoofer. 820 kroner. Hold da op, min motorbølle. Undskyld mig, min gode mand. Er de bilforhandler? Jeg skal ikke. Nå, har de set en bilforhandler? Det har jeg sgu heller ikke. Nej, nej, det er jeg heller ikke. Det kan være, der kommer en der. Tror jeg. Hallo, I hjælper mig noget? Ja. Ja. Jo, goddag. Hvad skulle det være? Goddag. Jeg skulle høre, om de har sådan en cykel med motor. En cykel med motor? En såkaldt moped. Altså, en cykel med motor på? Ja. Altså, vi har de cykler, vi har i kataloget. Alle andre, dem har vi desværre ikke. Nå, en scooter? Ja. Er det sådan, jeg godt tænker noget? Ja, det er det. Det er det. Jamen, nu har jeg kigget lidt. Jeg kunne godt tænke mig sådan en retro. En retro model. Sådan retro i. Er det? Ja. Jamen, jeg kigger lige på det, og så finder vi det ud af det. Dej. Ja. Dej. Ja, hvad nu? Er det lidt underligt, hvis man spørger, hvor gammel hende der hun er? Det er den, der kan prøve lige der sidespejlene. Ja. Ja, jamen den kan lave til 13.500. Kan det sige? Hvad er det? Pensionistpris? Ja, det er pensionistpris. Det er Det er med rabatterne. All right. Jamen så tager jeg sådan en. Du tager sådan en? Yes, det er i orden. Jeg kører ud bagved, og så ender den sådan. Ja, det er i orden. Jeg venter bare her. Det er i orden.